animalens fede. Der stod jeg træt og kold. Så jeg træt og kold. Bassinerne slappede af. Nej, ikke så meget. Det var dejligt. Okay, ja, da jeg hørte nogen vågne ganske stille. Du er så lækker, Kim. Ups. Du hørte ikke lige, hvad sagde du? Ja, men du er så overlækker. Hov, ja. Og en bande lille hund, så får mig også. Og så er det hele kort, som er. Har du spillet med medicin, bare med det samme? Og hvad er det, for jeg mener med dit ord? Ej, sikkert godt kort, vi har det. Når vore herrer slår dig om livets flamme. Og når man skal forlæbe denne jord. Og den er været min bedste ven. Ja, min bedste ven. Den er grov og fin. Og den er min værdig ven. Så hvis man må spille menneskelig akke. Svar har min kort, hvad jeg sagde hør. Din hund kommer nok i himlen, når den dør. Det var sent, og jeg skulle køre hjem. Jeg sagde, da pinden til, jeg var manden igen. Og så kom det her dejlige her på. Har du spillet med en time med det samme? Og hvad er min kolmin og med det ord? Når vore herrer står der livets flamme. Og når man skal forlæbe denne jord. Den er syd, og den er ved min bedste ven. Ja, min bedste ven. Den er grå og fin, og den er lige værdig vand. Så hvis man må spille massen i alle. For ham var sælger som VT. Jeg fortjente at få et ærligt svar. Men kan svare helt oprigtigt. Kan du smukke Sussi? For brugende der dør, og blandt sig selv er en svar. Ej, så ser du. Hej, du spiller med ven, fik mig med det samme. Og hvad er det, for jeg mener med dit ord? Når vore herrer slår dig livets flamme. Og når man skal forlade denne jord. Hvis man bare spiller med, så bliver det. Giv mig